Jamen, så er jeg kommet frem til her, hvor jeg skal bo. Det ser jo godt ud. Stille og roligt kvarter. For at komme ned på værelset, så skal jeg gå den vej her. Der er en dejlig have. Fin terrasse. Nu skal jeg ned ad trappen her. Og det er så her værelserne er. Og så dem der bor der, de bor så ovenpå her, tror jeg. Flot grøn græsplæne. Ja, og så skal jeg hen her. Der er så en gang. Og her er gangen. En lille køkken der. Fint. Baderum, eller hvad det nu er. Der står bad i hvert fald. Så er der opholdsstue her. Og det er så ud på terrassen, hvor man kan sidde. Ja, men nu går jeg tilbage igen. Jeg tror faktisk, jeg er den eneste, der er lige i øjeblikket. Jeg bor i nummer 4. Ja, og her bor jeg. Det er faktisk ganske fint. Der er 2 senge jo. Der er jeg så ikke bedt om. Nej. Udsigt til haven. 2 senge. Bor. Sådan, så kan jeg ikke filme mere. Jamen, så holder vi her på en parkeringsplads, hvor de kommer ud og afleverer maden til os. Jakob har bestilt det hjemmefra over telefonen. Og nu har vi kørt hen her til Sunset Boulevard. Og så var der sagt, husk man dame, der snakkede i den der mikrofon derhenne. Og så kommer de ud med maden til os. Det kan da ikke være smartere. Fantastisk. Vi skal ikke udenfor eller noget som helst, så maden er betalt. Ja, men Jakob, han sidder og arbejder. Han laver faktisk lektier, eller retter lektier, for andre på skolen. Sidste måned havde han sat 39 timer. Ja. Det er saksus med meget. Men så tjener han lidt på det. Jeg har lige lavet te til os. Men ellers er vi her på værelset og ser lidt fjernsyn. Eller jeg gjorde. Mens Jakob, han er op, jo. Jamen, så har jeg fundet mig en lille sti her, som bare går nedad i byen. Jeg er lidt spændt på at se, hvor jeg kommer hen. Men jeg har da lige fået tørt mig sammen til at komme lidt ud og gå. Jeg skulle køre på løbehjul, men jeg har glemt min hjelm. Så det er jo ikke særlig smart. Jeg tror, jeg kan låne endnu Jakob, når han kommer hjem fra skolen. Men her går det i hvert fald noget nedad. Jamen, det er jo ret smart, for her, lige fra mit værelse, går jeg lige direkte ud i køkkenet her. Og der er sgu, hvad der skal være. Og man skal jo ikke selv vaske op en gang. Og der er så et el-apparat her. Det er induktion, kan jeg se. Opvaskemaskine. Vask. Og kaffemaskine. Så jeg skulle have noget kaffebønner med. Men nu har jeg lavet noget instant kaffe. Og her er køleskabet. Ja. Og det er en på mit røde værelse. Og her er gangen. Det er som at være på et skib, jo faktisk. Jamen det her, det er så det der lille opholdsrum. Nu skal jeg sætte mig her og drikke lidt instant kaffe. Og spise mig en hjemmelavet madpakke mad. Der er så lidt spejle her, så man kan stå og se sig selv. Men et hyggeligt lille rum. Og det er så ude i gangen, det her jo. Ja. Jeg tror sgu, jeg er alene lige i øjeblikket. Og det her, det er så ud til terrassen, jeg er ud til udsigten.
Jamen, så har vi kørt ud til Rantzaus Minde for at se deres båd, der står på land. Der er ikke så meget at se, for den er pakket godt ind jo. Men den står fint her. Der er masser af både her, som står på land. De er blevet taget op her i for ikke så længe siden vel. Det er ikke alt for godt vejr, men sådan her er jo, når det er efterår. Men der står den godt pakket ind på sending. Skal den overvintre. Jamen, så holder vi her i kø og venter på, at vi kan komme med færgen til Ærø. Og den er i gang med at ligge til kaj. Og det er lidt grov vejr, men det er stille i dag, så det er simpelthen ganske udmærket. Man kan se, at færgen har manøvreret der mange gange, for han er meget hurtig. Og der er sikkert bagpropel både for og agter. Men nu skal vi til Ærø. Jamen, jeg står faktisk her og filmer ud mod en gul bøje. Og derude, der er Dele, men man kan ikke se det her på videoen. Men derude ved den bøje der, der har vi lige set den og svømme rundt. Og det er faktisk alt det der, den befinder sig. Men ja, nu er den væk. Det er som en dame sagde, når lige når man tager kameraet frem, så forsvinder den. Men jeg har set Dele, delfinen. Jamen, så kommer vi ind på færgen. Og jeg tror, det er ret fyldt op. Der er i hvert fald plads til os, men så er der nok heller ikke meget mere. Det er jo en lille færge. Det er utroligt, de har plads til så mange biler. Men nu er vi jo kommet til Ærø, og vi har bare taget en tilfældig vej, kan man sige, lidt udenom byerne. Men det er en fantastisk hyggelig ø. Kører rundt på de små veje her. Der er en masse sådan nogle små gårde og forskellige ting. Og det er meget sjovt lige at se øen fra den side af, men det er meget specielt og meget hyggeligt overalt. Det er noget anderledes end det, man er vant til at se, synes jeg. Man tror bare, det er sådan en lille ø, men det er faktisk livet ikke. Jeg ved ikke, hvor mange indbyggere, der bor heller. Men det er meget hyggeligt, det her. Og vi har faktisk ret godt vejr alligevel. Det er stille i dag, og det er faktisk lunt jo. Jamen, nu er vi ude for enden af Ærø. Det hedder vel Skjoldnets Fyr. Og der er bare rigtig, rigtig, rigtig smukt, fordi der ligger en golfbane lige her siden af. Har det været et mere eksklusivt sted, så er det nok kost tusindvis af kroner at spille på sådan en golfbane. Men hvor er den smuk, og hvor lægger den fantastisk ud til havet. Jamen, nu er vi kommet helt ud for enden af Skjoldnæs. Kommet helt ned på stranden. Der er en bænk. Der sætter vi os altså til at drikke en kop kaffe. Men det er et fantastisk sted. Det er meget, meget smukke sten, der ligger her. Jamen, vi er stadigvæk her ved fyret. Og der er faktisk bare en golfbane hele vejen rundt om.
Det er sgu så flot, som det kan være. Det er et fantastisk sted. Det gynger. Ja, der er det jo lidt vind. Det er meget god plads denne gang, hva'? Vi er jo de første, der kommer ind. Så ja, det er der. Jamen, så vasker vi bil. Nu har vi lige fyldt diesel. Og så jeg, at man kunne vaske bilen for 39 kroner, så tager vi sgu det med. Det er faktisk rigtig, rigtig billigt. Nu skal vi se, hvad der sker, og hvordan vi kører videre. Det er jo da. Glas i taget også, jo. Åh, satan. Det er smart. Jamen, så er drengene gået i gang. Eller de unge mænd. Det er sgu fint. Med at skille ad og samle. Kommer vi på YouTube? Nej, det gør I ikke. Nej, I kommer bare til at lægge i mit private foto. Vil I godt på YouTube? Jeg kan godt. Send jer på YouTube. Nej, det er okay. Nå. Jamen, så er det hjemrejsetid. Jeg kører herfra. Inden længe i hvert fald. Men det har været ganske udmærket, det synes jeg. Jeg har ikke slukket for fjernsynet nu, men jeg har sådan delvis ryddet op. Få mine ting op i bilen. Ja, og her har jeg sovet i 4 nætter. Det har været ganske udmærket. Jeg er faktisk meget tilfreds med stedet. Ja, men farvel, værelse. Det har været en god tid.